Kan du droppe mig en AV? Muddy, Muddy. Ej, det er lige meget, masser af penge. Muddy? Muddy? I er nogle humor, og det vil I altid være. Hvad så, Muddy? Hallo, hallo, Christian. Ej, der lugter lort inden der... Hallo. Carsten Christian Munster commented on a minute that you attacked him. Attacked. That you attacked him. Ej, jeg kører. Hey. Første gang, første gang. Første gang. Det er så troligt, som du gør. Tjeste, du får det. Jeg har shoot i spontan på holdet, man. Åh, oh, han sprang så selv ham der. Ej, ej, det er træls, det her. Jeg har ikke været skud. Nej. Men til score til mit lig, din idiot. Ah! Åh, oh, helvede. Vi tabte lige 4 mod 3. Så bliv dog der, Dan. Hvad fanden? Din lille homo, mand. Jeg kan bare blive med at køre, mand. Går der fandme? Jeg er væk. Nej, nej, så tager skal jeg lige vende den slæde her? Fuck, jeg var det. Er I lige klar i? Kom nu, for helvede. Slæde, mand. Jeg skal ud. Jeg skal ikke være den. Holy shit. Kom ud og hjælp mig, kom ud og hjælp mig. Hvor er? Hvorfor hjælper I ikke, mand? Jeg dræbte ham, Kalle. Au! Au! Fuck! Ja, exit match. Boom. Det her, det var ikke min. Hvad laver du? Så det stod ind. Kræftede mig. Ej, jeg tager med Jesus pose. Det kan bare rende. Du er lige så god at dø. Og den står bag træet. Nu bliver du bare headshotet lige lidt. Dog, siger det bare.